Mit navn er Torben Diegeldauer. Vi har alle sammen købt noget derinde. Julegaver, fødselsgaver og gaver. Jeg taler om legetøjskæden BR. Børge Rasmussen åbnede i sin tid denne hyggelige legetøjskæde. Men siden er der kommet meget mere under overfladen. BR er i dag ansvarlig for hovedparten af al heroinindsmugling i Danmark. Vi ringer dem op og konfronterer dem med det. Det er vigtigt, når man laver dybdeborende journalistik, at man forbliver uigenkendelig og forvrænger sin stemme. Derfor benytter vi dette væskestykke hen over telefonen, så jeg er uigenkendelig. Goddag, du taler med Torben Diegeldauer fra TV2. Passer det, at BR står bag hovedparten af heroinindsmugling i Danmark? Okay. Nå, så er det bare rygter, jeg har hørt. Undskyld lejligheden. Vi går ude foran BR og på vej ind for at afsløre deres kolumbianske narkokontakter. Det er derinde. Vi finder lige en medarbejder. Hvad er det egentlig, der foregår her? Det er ved at stille legetøj op. Og passer det ikke, at legetøj i virkeligheden er et synonym for heroin? Nej, det er jo en dukke fra Incredibles. Som I så bruger til at smule heroin i? Jeg håber altså, du har tænkt dig at betale for den der, du. Det har jeg.